Hej, det er Magnus Krav Stopper med spørgsmål B om vækstmodeller og sammenhæng. Min fremlæggelse indeholder en behandling og oversigt over de tre kendte sammenhænge, som vi har arbejdet med det sidste halve år. Den lineære, den eksponentielle og procentsammenhæng. Udover det har jeg lavet en regression med fiksede punkter, så man kan se forskel og ligheder ved de tre sammenhænge. Og det er altså lavet i Inspire. Den første af dem her er den lineære sammenhæng ax plus b, hvor at man finder b ved at sige der hvor at den skærer y-aksen, som man også skal se på min lille tegning herovre, som måske er lidt skæv. Så laver jeg lige en ny. Jeg dykker den lige her, så den lige får noget læg, eller hvad fanden er. Så er B, altså der hvor den skærer y-aksen, jeg tegner det bare igennem 0. Fordi der hvor den skærer y-aksen 0, og det er altså B. Så er A, det er altså hældningskoefficienten, som er hvor meget y er steget, når man går 1 hen ad x-aksen. X, y. Så er der den eksponentielle model, som er b gange a i x'en. Og b er så det samme, som det var før. Det er stadig skæring med y-aksen. Men til forskel fra den, så er det ikke a er ikke hældningskoefficienten. A er til gengæld fremskrivningsfaktoren, som er jeg viser lige eksemplet fra min regression, hvor man kan se her, hopper lige hen til den eksponentielle. Det kan man se her. Der står godt nok B, men det er fordi at Inspire bytter om på dem. Jeg vil tro det er fordi at det er et amerikansk eller udenlandsk firma, så derfor har de byttet om på det. Jeg ved ikke, måske er det sproglig forskel. Men uanset hvad, så kan man se her, at A er 1,63, A er jo selvfølgelig, så det er den var i forvejen, og så er det vokser den med 63,29%. Så den vokser med 63,29%. Det er altså procent, som man kan se. Så som den sidste, der har vi potenssammenhængen med b gange x i a'ene. Og den er så forskellig fra de andre, fordi B er ikke skæring med y-aksen, som på de to andre, så derfor er den lidt atypisk. Hvor at her der er den faktisk, vil sige, det her det er, så vil det her være, hvor at den B er hvor den rammer x, eller 1 på x-aksen, så vi kan sige det for eksempel her. Der rammer den, lad os sige det her, det er 5, så vil det være B på din ramme her. Og A, altså i den her, som det også siges med navnet, det er potensen. Og det vil jeg understrege med min ting over, det er bare nemmere, meget nemmere. Som man kan se her, har jeg i mit Inspire, der har jeg sat de følgende punkter til at være det samme hver gang. Så man ligesom kan se de forskelle og sammenhænge. Whoops. Jeg smutter lige tilbage til start. Yes. Her kan man så se, hvor jeg har plottet de forskellige ting, jeg fik ud af min regression ind i et ting, så man kan se de forskelle og sammenhænge. Lige om lidt kommer jeg så tilbage til potenssammenhængen, hvor man kan se de forskellige måder A kan opføre sig på, blandt andet hvis ud fra hvad potensen så er, altså A er. Men her kan man så se de forskellige ting med for eksempel den blå, det er den lineære, som selvfølgelig stiger lineært. Og man kan selvfølgelig se, at hvad den sidder på, for eksempel den 0,25 dB her, og en skærm.
I potenssammenhængen, der kan du se, at B er 0,92, hvor den skal her. Hvor her der er den 1,5, fordi at den selvfølgelig rammer herude. Boink. Cirka her. Hvor det så B, der er 1,5 på den her. Altså potensen her. Som man også kan se på den, så altså en lineær stiger selvfølgelig lineært, men så den eksponentielle, den stiger jo helt eksplosivt heroppe. Og potenssammenhængen, den stiger, altså teknisk set, fordi den er mellem 0 og 1, så stiger den mindre og mindre, nu længere den faktisk kommer ud af x-aksen. Det er bare lidt svært at se på den her. Jeg har lavet en her, så det er nemmere at se. Hvis vi tager den første, det er minus 1,5, så den er under 0. Så kan man se, at den starter enormt højt oppe. Og så falder den. Falder. Her, hvor, altså, jeg har sat B til at være det samme i dem alle sammen. Så man kan se, de skærer jo selvfølgelig på det samme sted her sammen på 1,5. Men så går den ned her, men den rammer aldrig helt. Den går bare ned og fortsætter så ud igen. Så her der er den mellem 0 og 1, ligesom den her oppe faktisk. Jeg valgte at sætte den til 0,5, fordi 0,89 var som sagt sådan lidt svært at se. Men det har jeg så valgt. Og så kan man se, at den flader så meget mere ud, og så bliver den faktisk, den stiger mindre og mindre, nu længere ud den kommer. Så er der, hvor den er 1, og det er så, ja, det er den lineære. Altså, den bare er bøftet i sig selv, eller i 1, og det vil jo så altid give 1, så der er ikke så meget der. Så er der den, hvor det er 1,5, hvor det stiger jo helt eksplosivt, lidt ligesom den eksponentielle. Og det tror jeg faktisk var det.